førte Siddharth ind i det trygge friske Sjølykka, hvor duften af cedertræ og lavendel fylder rummet. Sammen med en lille gruppe søgende finder han en dyb rytmisk ro, mens verden udenfor dækkes af frost. Lad dig drage ind i varmen og mærk, hvordan hverdagens stress langsomt forsvinder. Duften af cedertræ. Siddharth Varmas håndflade pressede sig fladt mod hørstoffet og gled i en lang flydende bevægelse fra midten af bordet mod kanten. Han glattede en genstridig fold nær kanten. Hans berøring var rytmisk og overvejet, som om stoffet var et levende væsen, der havde brug for at blive beroliget. Uden for ruden var skumringen i Sjølykka blevet til en dyb, mørkelilla farve, og sæsonens første egentlige kulde ramte glasset med et skarpt, pludseligt tryk. Kulden ankom ikke blot, den indtog rummets yderkanter og pressede varmen ind mod ildstedets midte. Siddharth trak sig ikke væk fra vinduet. I stedet lagde han hovedet på skrå og lyttede til vinden, der begyndte at kæmme sig gennem de fjerne føretræer. En lav, klagende lyd, der varslede, at frosten ankom flere timer før landsbyens vejrudsigt. Han vendte sig mod lysene med duft af cedertræ og lavendel, hvis vejr stod som små sorte vagtposter i tunge beholdere af keramik. Med en enkelt tændstik vækkede han dem til life. Flammen flakkede ikke, men holdt en stabil gylden kerne. Da voksen begyndte at smelte, blev duften frigivet, ikke som et svagt strejf, men som et tykt, jordbundet anker. Cedertræet gav en base af fugtig jord og gammel bark, mens lavendelen skar igennem med en ren medicinsk sødme. Atmosfæren skiftede øjeblikkeligt. Rummet ophørte med blot at være et opholdsrum og blev i stedet et rituelt sted, et fristed, hvor omverdenens love, vinden, det tikkende ur, den bidende kulde, blev sat ud af kraft til fordel for en omhyggelig skabt fred. Siddharth lukkede øjnene og begyndte en lav, forberedende nynne. Det var en lyd, man mærkede mere, end man hørte, en resonans, der startede i mellemgulvet og vibrerede gennem brystet, tænkt til at røre ved den stillestående luft og væve et lag af varme ind i selve rummets molekyler. Han fokuserede på luminescencen og forsøgte at trække det gyldne skær fra stearinlysen og strække det hen over loftet som en baldakin. Men i det øjeblik vibrationen nåede sit højdepunkt, tippede verden. En pludselig skarp svimmelhed skyllede gennem ham, en bølge af vertigo, der fik mahognibordet til at virke som om det drev væk. Han gispede, og hans hånd slog mod det mørke træ for at stabilisere ham, et slag, der ekkoede i det stille rum. Han blev stående sådan et øjeblik, lænet tungt over bordet, med panden næsten rørende ved den kølige overflade. Hans hænder rystede små uregelmæssige skælven, som man ikke kunne undertrykke med ren viljestyrke. Anstrengelsen ved at bekæmpe det faldende temperatur, ved at presse sin egen energi udad for at beskytte et rum, der stadig var tomt, havde drænet hans umiddelbare kræfter. Han følte sig udhulet som et lys, der var brændt ned til den allersidste fi af sin væge. Han kendte denne følelse, det var den velkendte pris for hans egen hengivenhed. I sin stræben efter at skabe et gnidningsfrit fristed for andre, havde han glemt at sikre, at hans eget fundament var stabilt. Han havde sprunget middagen over, da hans sind havde været for optaget at tilsættes præcise placering til at huske det helt basale behov for næring. Siddharth tvang sig selv op og bevægede sig mod sideområdet. Han knælede ved de tunge fløjsbuder og rettede på dem med millimeterpræcision. Han sikrede sig, at stolene var vinklet perfekt mod ilden, så der ikke var det mindste mellemrum, hvor en gæst kunne mærke et spøgelse af et træk. Han glattede uldpladerne ud, og hans fingre dvælede ved strikkets grove tekstur. Mens han arbejdede, bemærkede han, at hans eget åndedræt begyndte at danne små skyer af rim i den kølige luft. Ilden brølede, men frosten var aggressiv og sivede gennem hyttens stenlægge. Han var en tynd forsvarslinje mellem vinteren og de mennesker, han håbede at beskytte. Han drev mod køkkenet, hvor urteudtrækket stod på komfuret. Vandet simrede knap nok og sendte små sporadiske bobler op, der brød overfladen med et rytmisk langsomt plop. Duften af tørret kamille og pebermynte steg op i et tyndt bånd af damp. Det var en langsom proces, et omhyggeligt bryg, der nægtede at blive forceret, hvilket nu stod i voldsom kontrast til det tikkende ur og den fremrykkende kulde. Siddharth betragtede vandet, og hans eget spejlbillede trådte frem i den mørke rude ved siden af komfuret. Han stoppede op. I det svage lys lignede fordybningerne under hans øjne blå mærker, dybe og skyggefulde. Han så skrøbelig ud som en mand, der var blevet et spøgelse i sit eget hjem, fortæret af en arkitektur og komfort, han havde bygget til alle andre end sig selv. Han rakte ud efter det sidste lys, en tyk søjle af bivoks beregnet til entréen, da husets stilhed blev splintret. Et tungt, rytmisk bump ekkoede fra verandaen, den utvetydige lyd af en læderstøvle, der med beslutsomhed ramte træet. Det var ikke den tøvende skridt fra en træt rejsende eller naboens lette gang. Dette var en ankomst med tyngde og præcision. Nogen var kommet, og de var ankommet langt tidligere, end invitationen havde foreskrevet. Siddharth stivnede med bivokslyset stadig i grebet. Han følte den pludselige indtrængen fra omverdenen som et fysisk chok. Han betragtede den simrende gryde, de halvvejs glattede puder og rysten i sine egne hænder. Fristet var endnu ikke perfekt. Den friktion, han havde brugt hele sit liv på at udviske, var ankommet til hans dørtrin i form af en fremmed støvle, og døren var det eneste, der nu adskilte hans skrøbelige, kuraterede fred fra Sjølykka-nattens bidende vind. Han bevægede sig mod døren, hans gang langsom og rytmisk trods udmattelsen. Han holdt inde ved tærsklen og lagde hovedet på skrå for at lytte. Vinden var steget til et hy, der fik ruterne til at klapre i rammerne.
Han trak vejret dybt og kunne lugte den statiske knitren fra den kommende sne og den dvælende duft af cedertræ fra rummet bag ham. Han glattede forsiden af sin tunik af en refleksiv gestus for at slette et hvert tegn på den svimmelhed, der næsten havde væltet ham. Han kunne ikke lade gæsten se revnerne i fristedet. For verden skulle fristedet fremstå ubesværet. Prisen for den anstrengelse var en hemmelighed. Han bar alene. Da han rakte ud efter jernsluttet, mærkede han et pludseligt skarpt temperaturfald, som om huset selv udåndede. Han greb om håndtaget, og det kolde metal bed i huden. Han åbnede ikke døren med det samme. Han stod der i 3 sekunder med lukkede øjne, fandt roen i sit åndedræt og fremmanede igen den melodiske nynne for at berolige sine nerver. Han ønskede at være selve inkarnationen af den varme, han tilbød et menneskeligt ildsted for hvem, end der stod på den anden side. Han trak døren op. Luftstrømmen kom øjeblikkeligt, en voldsom strøm af frost og duften af fyrenåle, der truede med at slukke lysene i gangen. Der indrammet af det hvirvlende hvide fra det første snefald, stod en skikkelse klædt i tung, mørk uld, et nærvær, der udfyldte døråbningen og blokerede for månelyset. Den besøgende talte ikke i første omgang, men stod blot der en sildhud af orden og præcision mod stormens kaos. Sidhart mærkede kulden trænge helt ind i knoglerne, men han holdt sin stemme lav og melodisk, så ordenes bløde klang fungerede som en dæmper mod vinden. Du var tidligt på den, mumlede han, selvom han endnu ikke gjorde tegn til hverken at lukke døren eller invitere gæsten indenfor. Han betragtede blot, hvordan frosten begyndte at krystallisere sig på den besøgendes krave som en langsom hvid vinterblomst. Fristet var blevet brudt, før det sidste lys var tændt, og da Sidhart så på sin gæst, indså han, at den fred, han havde brugt hele aften på at skabe, nu ville blive sat på prøve af et menneske, der ikke troede på skønheden i det langsomme, udfoldende øjeblik. Den gyldne summen. Den lave, vibrerende frekvens startede i bunden af Sidhart Varmas hals, en lyd, der mærkedes mere, end den kunne høres. Han knælede på de brede egetræsklanker med fingrene presset dybt ned i den tykke, cremefarvede uld fra et tæppe. Dette var ikke blot stof, det var et kar, ulden tung og duften af lanolin og bjergnedbør, gjorde modstand i begyndelsen, dens fibre var tætte og stadige. Sidhart lukkede øjnene og tippede hovedet let for at finde rummets præcise resonans. Han pressede nynnen dybere og forskede tonen, indtil luften omkring hans fingerspidser begyndte at skimre. Langsomt tog luminescensen fat. En blød, gylden ravfarvet glød begyndte at sive ind i ulden, ikke som lyset fra en lampe, der hviler på overfladen, men som noget, der trak helt ind i vævningen. Lyset pulserede i takt med hans åndedræt, et langsomt rytmisk slag, der låste en dyb, udstrålende varme fast i selve fibrenes kerne. At røre ved tæppet nu var som at røre ved en solopvarmet sten midt i januar. Han bevægede hænderne i langsomme fejende buer for at sikre, at gløden blev fordelt jævnt fra fronterne til midten. Processen krævede en total overgivelse af fokus. Han måtte blive en kanal og skrælle støjen fra sin egen træthed væk for at lade energien flyde. Hans håndflader blev varme, derefter brandvarme, og ulden under dem nynnede tilbage i en medlydende vibration. Fristet var begyndt at ånde. Det gyldne lys kastede lange dansende skygger mod sædervæggene og forvandlede rummet til en forgyldt kokon, hvor omverdenens sjølykast blidende vind og den kvælende kulde ophørte med at eksistere. Han mærkede grænserne for sin egen bevidsthed flyde ud og smelte sammen med tæppets ravfarvede puls, hvilket skabte et gnidningsfrit rum af absolut varme. Og er de ikke blevet helt vidunderlige? Som små skyer af smør, stemmen kom som et pludseligt stænk af koldt vand. Dalia Moreno trådte ind i rummet, og hendes syngende kadence skar gennem den meditative stilhed. Hun bar på en tung bakke af stentøj fyldt med tykke skiver honningbrød, hvor dampen steg op i duftende søde faner. Afbrydelsen var fysisk. Den præcise frekvens, som Sidhart havde opbygget, knækkede, og den gyldne glød i tæppet flimrede voldsomt og falnede til en bleg, sygelig gul farve. Det pludselige tab af resonans føltes som et slag mod brystet, et skarpt vakuum, der sugede luften ud af hans lunger. Han gispede, og hans fingre sitrede mod ulden, mens varmen begyndte at sive ud af fibrene og tilbage i rummets kolde luft. Sidhart så ikke op med det samme. Han blev knælende med panden næsten mod stoffet, mens han kæmpede mod et pludseligt anfald af svimmelhed, der truede med at rive ham til siden. Han var nødt til at genstarte nynnen, men momentum var væk. Han slugte tungt, kunne smage metal i munden og tvang en ny lyd frem fra halsen. Denne gang måtte han presse hårdere. Han gravede dybere i sine egne reserver og trak energi fra selve knoglemagen for at kompensere for flimren. Anstrengelsen var udmattende. Det føltes, som om han forsøgte at skubbe en tung sten op af en stejl skrænt. Han bed tænderne sammen, og hans åndedræt blev til en anspændt væsen, mens han tvang det ravfarvede lys til at vende tilbage klarere og mere insisterende end før, for at overskrive den ustabilitet, der Lias ankomst havde forårsaget. Da gløden stabiliserede sig, bredte en tung, blyagtig fornemmelse sig i hans ben. Det dobbelte energiforbrug havde drænet ham for hans sidste kræfter og efterladt hans muskler tætte og ulydige, som om hans åre var blevet fyldt med våd cement. Han flyttede vægten, men knæene føltes ustabile og skælvede let under hans egen kropsvægt. Han havde byttet sin fysiske balance for uldens varme, en handel han havde accepteret uden tøven. Fristet krævede sin pris, og Sidhart Varme havde altid været villig til at betale.
Med en dvælende berøring glattede han en fold i tæppet. Bevægelsen var langsom og overvejet for at skjule rysten på hånden. Da Lia, uvidende om det indre sammenbrud, han kæmpede med, satte honningbrødet på et sidebord med et rytmisk klap med fingrene mod træet. Hun lænede sig over tæppet, og hendes blik blev slået af et fjernt drømmende udtryk. Fårene, der gav os denne uld, de var de mest særprægede væsener, begyndte hun, og hendes stemme gled over i et blødt, luftigt leje. Hele efteråret tilbragte de tiden samlet omkring den gamle pil ved væggen, og så bladene skifte farve. Jeg husker især en sødfor, en stedig lille ting med et hak i venstre øre, som syntes overbevist om, at hun kunne tale med vinden. Hun kunne stå helt stille i timevis, mens hendes uld fangede lyset præcis som dette. Mens hun talte, begyndte Dahlia at vandre, og hendes skrik blev lidt mere mindet om piletræet end af rummets indretning. Hun drev mod kaminhylden med blikket fastlåst på en indre horisont, og hendes skulder var kun få centimeter fra et højt flakkende bivokslys. Flammen dansede faretruende, og varmen strålede mod hendes hud, men hun var langt væk i sin dagdrøm. Sidharf betragtede hende, og hans hjerte sprang et slag over. Han havde ikke råd til at bevæge sig hurtigt, hans ben protesterede stadig, men han kunne ikke lade hende antænde sit forklæde. Med en langsom flydende bevægelse rakte han ud og greb hendes håndled for varsomt at lede hende væk fra ilden. Hans berøring var let, blot et antydning af en bevægelse, men det var nok til at bringe hende tilbage til nuet. Honningbrødet dufter vidunderligt, Dahlia, mumlede han, og hans stemme genvandt sin melodiske, rytmiske klang. Han slap hendes håndled og lagde hovedet på skrå, mens han lyttede til rummet. Det var her, han bemærkede det. Den gyldne summe var ikke ophørt, da han selv holdt op med at synge. Den var der stadig en lav, selvstændig vibration, der syntes at udgå fra selve væggene. Den var ikke længere kun i tæpperne. Luminescensen havde mættet luften. Lyden var en fysisk tilstedeværelse, en resonans, der ekkoede mod sædertræsbjælkerne og vibrerede i gulvbrædderne. Det føltes, som om huset var blevet til en gigantisk stemmegaffel, anslået af en hånd, der nægtede at give slip. Luften blev tykkere og blev til en taktiv vægt, der pressede mod huden, et varmt, gyldent tryk, der fik enhver bevægelse til at føles, som om den foregik under vand. Fristet havde nået en kritisk mætning, freden var ikke længere blot en følelse, men en fysisk tæthed. Sidharf rejste sig, hans bevægelser var langsomme og tunge. Han mærkede rummets tyngde presse sig mod ham, en trøstende, men overvældende kraft. Han betragtede tæpperne, der nu glødede med et fast, urokkeligt afgyldent lys, som oplyste rummet uden behov for stearinlys. Stedet var perfekt. Det var en fæstning af varme, et gnidningsfrit tomrum, hvor selve tanken om kulde var en umulighed. Han mærkede et glimt af stolthed, om end det blev dæmpet af den dybe udmattelse, der fik hans syn til at svømme. Han havde skabt et mesterværk af velvære, et sted, hvor enhver træt sjæl kunne falde om og øjeblikkeligt blive helbredt for sine byrder. Han vendte sig mod den tunge jerndør med hensigt om at gøre sig klar til gæsterne. Huset summede, luften var gylden, og honningbrødet duftede sødt. Alt var på sin plads, men i det han nærmede sig tærsklen, stoppede han. Stilheden mellem vibrationerne blev brudt af et metalskarpt klik. Han stod fastfrosset og så på, hvordan det tunge jernhåndtag begyndte at dreje. Det var ikke den hektiske raslen fra en, der flygtede fra stormen, eller en fremmeds tøvende berøring. Det var et langsomt, bevidst pres, en jævn, mekanisk rotation, der vidnede om en urokkelig vished. Håndtaget drejede helt rundt, og døren begyndte at knirke op og lukkede en splint af den isnende nat ind, samt en tilstedeværelse, der føltes som et tomrum midt i alt det gyldne. Sidharf spændte sig, glattede sin tunika en sidste gang, og hans stemme var en blød, melodisk hvisken, der knap nok kunne høres over rummets summen. Du er ankommet præcis, som det var bestemt, sagde han, selvom han vidste, at manden på den anden side ikke troede på sådanne ting. Den tunge vask. Og lokalplanerne for Østfløjen afventer stadig godkendelse, for ikke at tale om overlapningen i transportkorridoren på 4th Street, sagde Kioma Adayami til ingen. Hun brassede gennem den tunge jerndør, og hendes stemme var en kortfattet staccato, der skar gennem rummets gyldne mætning. Hun trådte ikke så meget ind i fristet, som hun kolliderede med det. Hendes støvler klikkede skarpt mod gulvbrædderne, mens hendes tanker stadig rejsede afsted med en storbymetros hastighed. Hun bar en mental hovedbog over arkitektoniske deadlines og kommunalt bureaukrati som en tung, usynlig kappe, hun stoppede midt i en sætning. Luften ramte hende som en tekstur, en tyk, duftende væg af cedertræ og varm honning. Et øjeblik stivnede Kioma, og hendes lunger udvidede sig mod et tryk, der føltes som en fysisk omfavnelse. Kontrasten var et sensorisk chok, hendes indre kort var stadig indstillet på våd asfalt og den skarpe lugt af industrielle klimaanlæg. Her var luften gylden og summede med en lavfrekvent vibration, der genlød helt inde i knoglemagen. Hun blinkede, og hendes pupiller trak sig sammen i et havgyldent lys, der syntes at være en iboende egenskab ved selve rummet. Vanen tog over, Kioma slap ikke af, hun analyserede. Hendes øjne trænede i plantegninger og bærende vægge scannede rummet for effektivitet. Hun bemærkede sædertræsbjælkernes placering og møblernes strukturelle flow i jagten på friktion, flaskehalse, hvor bevægelsen ville blive hindret, eller sprækker, hvor varmen kunne slippe ud. Hun betragtede puder og tæpper som brugsgenstande og beregnede tekstiltæthed og rummelig placering. For hende var rummet et ergonomisk puslespil, der skulle løses, snarere end en oplevelse, der skulle føles.
Hun stod stivt med løftede skuldre og fingre, der sitrede, som om hun ledte efter en stylus til at markere en rettelse i luften. Sidhardt varme jagtog hende fra periferien. Han hilsede ikke med ord, i stedet lagde han hovedet på skrå og lyttede til hendes åndedræts disharmoniske rytme. Han kunne mærke hendes angst kolliderede med fristelsesmætning, hvilket skabte en takket kant i rummets fred. Varsomt skiftede Sidhardt sin indre resonans. Han udstødte en lav melodisk nynne, der startede dybt i brystet og rullede udad, så den gyldne sum blev til en jordbundet brummen, et lydmæssigt anker designet til at ramme stressknuden i hendes skuldre. Kioma følte lyden som et tyngdepunktskift. Hendes blik gled mod en luminescerende pude, en blød, ravfarvet bunke af uld og lys. At sidde ned var det samme som at stoppe fremdriften, og fremdrift var den eneste valuta, hun nogensinde havde kendt, men puden kaldte på hende. Hun bevægede sig mod den med et mistroisk skridt, som om møblet var en fælde. I det øjeblik, hendes vægt ramte stoffet, følte hun et instinktivt dyk. Det var, som om puden var en aktiv medspiller i hendes fald, der trak stivheden ud af hendes hvirvler, som en magnet, der trækker jernspåner ud af sand. Hun gispede en lille, forskrækket lyd i den summende stilhed. Intensiteten af forløsningen føltes som et tab af kontrol, og det skræmte hende. Hendes hånd søgte instinktivt mod frakkens lomme, hvor hun famlede efter telefonens kolde glas. Hun havde brug for en notifikation eller en deadline for at forankre sig selv i verden af leverancer igen. Men da hun forsøgte at løfte armen, føltes lemmet umuligt tungt. Atmosfæren var blevet som gylden sirup, der bremsede hendes bevægelser til et snegletempo. At løfte hånden føltes som at hejse en granitplade. Telefonen blev i lommen, et nytteløst stykke elektronik i et rum, der krævede en anden form for forbindelse. Så begyndte den indre støj at fade ud. De overlappende stemmer fra underleverandører og det fantomagtige ringen fra e-mails blev erstattet af en ringende stilhed, der føltes fysisk overvældende, et tomrum, der hvor hendes identitet som den handlende normalt holdt til. Et glimt af panik steg op, følelsen af at forsvinde ind i varmen, men i takt med at stilheden uddybedes, udviklede panikken sig til en tung overgivelse. Plantegningerne i hendes sind flyttede ud i akvarelfarver af rav og cedertræ. Hun var ikke længere en arkitekt, der analyserede et rum, hun var en krop, der beboede et øjeblik. Kioma udstødte et langt suk, der syntes at bære vægten af et årti med søvnløse nætter. Hendes hoved faldt tilbage, og musklerne gav efter i en overgivelse, hun ikke havde vidst, hun havde brug for. Øjenlågene blev tunge, og det gyldne lys filtrerede gennem hendes vipper som honning. Hendes hjerterytme faldt til ro og synkroniseret med husets rytmiske summen. For første gang i årevis blev checklisten blank. Der var ingen næste opgave, ingen udestående tilladelse. Der var kun uldens varme, duften af honningbrød og følelsen af at blive holdt fuldstændigt af et rum, der intet krævede af hende. Sidhardt forblev en blød skygge i det havfarvede lys. Han betragtede, hvordan spændingen forlod hendes ansigt, og hvordan hendes træk glattede sig ud til en maske af ægte fred. Han havde set mange rejsende ankomme med storbyens skrig stadig i ørerne, men Kiomas stilhed var en hårdt tilkæmpet sejr. Han trådte tilbage og gav hende plads til hendes egen udmattelsesfristed. Rummet fortsatte med at vibrere og sørgede for, at vinternattens kulde forblev et fjernt og irrelevant minde. Freden var absolut et gnidningsfrit tomrum, hvor tiden var ophørt med at være en lineær række af deadlines, og i stedet var blevet til en cirkulær pool af stilhed. Lige som Kioma svævede på tærsklen til søvnen, blev stilheden punkteret. Det var ikke husets melodiske summe, men et skarpt metalagtigt plik, præcist, koldt og blottet for varmen. Det var lyden af et præcisionsur, der blev trukket op med obsessiv intensitet, en mekanisk nål, der prikkede hul på den gyldne atmosfære. Kiomas øjne sprang op, freden var brudt, erstattet af en skarp bevidsthed om et nærvær, der ikke hørte hjemme i rummets strømning. Ud fra skyggerne ved jerndøren trådte en mand frem. Han bar en koksgrå frakke, der opsugede det ravgyldne lys, og i hånden holdt han et sølvfarvet lommeur. Han så ikke på Kioma med venlighed. Han betragtede hende, som var hun en variabel i en ligning, der var blevet løst forkert. Han klappede uret i med en endegyldighed, der gav genlyd mellem sædertræsbjælkerne, og lyden skar gennem den gyldne summe som en guillotine. Han kastede et blik på væggene og derefter på Sidhardt med et udtryk af kemisk misbilligelse. 3 minutter og 14 sekunder bag tidsplanen, sagde manden med en stemme, der var skarp og blottet for varme. Den virvlende damp. Hassan al-Rashid satte ikke blot underkopperne, han justerede dem. Stående ved sidertræsbordet med en lille lineal af messing målte han afstanden mellem porcelænskanten og bordets rand med en kartografs intensitet. Hver underkop skulle stå perfekt parallelt, en præcis justering, der spejlede hans eget sinds indre arkitektur. For Hassan var orden det eneste pålidelige værn mod en verden, der nægtede at stå stille. Han skubbede en underkop en brøkdel af en millimeter mod venstre. Præcision er forudsætningen for fred, sagde Hassan med en sprød stemme, der skar igennem rummets ravgyldne dis. Han så ikke op. Hvis fundamentet er skævt, er oplevelsen kompromitteret. Udtrækket skal for eksempel trække i præcis 4 minutter og 12 sekunder. Ved 4 minutter og 13 sekunder overdøver tanninerne de florale noter, og ligevægten går tabt. Kioma svøbte det uldtæppe, som Sidhardt havde fyldt med varme, betragtede ham fra sofaen. Hassans mekaniske stringens havde trukket hende væk fra søvnens rand, men chokket blev dæmpet af rummets dvælende glød.
Hun havde lyst til at sige til ham, at tiden ville smage af det samme, uanset om den trak i 4 eller 5 minutter, men anstrengelsen føltes som at løfte en sten. Hun lænede sig blot tilbage i puderne med et langt tilfreds suk. Siddharth bevægede sig gennem rummet som en langsom strøm, hans skridt lydløse på de brede gulvbrædder. Han betragtede Hassans stivhed, de spændte skuldre og det hvide greb om linealen, og følte et glimt af empati. Hassan levede i en verden af linjer og grænser, hvor uret var herre og hjertet et sekundært instrument. Siddharth troede på flowet, på øjeblikkets intuitive drift, der ikke behøvede at blive målt for at kunne mærkes. Siddharth rakte ud efter et fad med honningkager, hvis kanter var karamelliseret til guld og duftede af ristede nelliker. Da han satte fadet på bordet, rettede han det ikke ind efter underkopperne. Han placerede det en smule forskudt fra midten i en frisk vinkel, der brød den lineære rækkefølge. Det var en lille oprørshandling, en geometrisk dissonans indført i en symfoni af symmetri. Siddharth trådte tilbage, hans blik blødt, mens han ventede. Hassan stivnede, hans blik låst fast på det fejlplacerede fad, og i flere sekunder holdt han lærret. Synet var som et fysisk slag, en plet på et rent lærred. En synlig rysten startede i hans venstre hånd. Friktionen mellem hans behov for orden og rummets slaske flo skabte en spænding, der vibrerede i luften. For Hassan var det forskudte fad en invitation til ustabilitet. Han trak vejret ind, klar til at korrigere placeringen med en hurtig bevægelse. Men i det han lænede sig frem, flyttede hans blik sig til teen, der trak i glaskanden. Fra tuden slap et tyndt bånd af damp ud. Han stoppede op. Dampen steg ikke op i en lige linje, den koldede sig i en doven hypnotisk spiral, en langsom dans, der trodsede enhver fastlagt retning. Instinktivt forsøgte Hassan at beregne dampens hastighed, at kortlægge dens krumning mod sidertræsbjælkerne, men dampen skiftede form og opløste sig i det øjeblik, han forsøgte at fastholde den. Det var en organisk, uforudsigelig form, der kun eksisterede i et sekund, før den forsvandt. Han betragtede spiralen, der udvidede sig, for derefter at snøre sig sammen og drive mod loftet i en yndefuld bue. For første gang i årevis holdt Hassan op med at tælle. Tikken fra det sølvfarvede lommeur i hans lomme syntes at falde ud, erstattede husets dybe, lavmælte summe. Han mærkede en knude løsne sig, en knude han ikke engang havde været bevidst om, at han havde strammet gennem et helt liv. Dampen var ligeglad med 4 minutter og 12 sekunder, den var der blot bevæget sig uden mål, flød uden deadline. Hassans hånd søgte mod den skæve underkop, og hans fingre sitrede af den vante trang til at rette den ind. Han svævede få millimeter over porcelænet. Han studerede underkoppen, så den spiralformede damp, og derefter Siddharth, der betragtede ham med uendelig tålmodighed. I en bevidst viljesagt trak Hassan hånden til sig. Han lod armen falde ned langs siden. Han valgte at lade underkoppen forblive skæv. Han valgte at lade tallerkenen stå ud af centrum. Det var en overgivelse af linealen til rummets rytme. Sløringen mumlede Shioma, hendes stemme som et åndedræt af et ekko. Der er en sådan skønhed i det slørede. Hendes øjne var halvt lukkede, og hendes nærvær i rummet var lige så flydende som dampen fra kanden. Hun drev blot med strømmen af det ravgyldne lys. Hassan svarede ikke. Han mærkede en pludselig overvældende trang til at tjekke tiden, en refleks født af 1000 deadlines. Han stak hånden i frakkens koksgrå lomme og slog det sølvfarvede lommeør op i den hensigt at verificere præcis, hvor mange sekunder han havde tabt i sin distraktion. Men urets glas var dukket til, varmen i rummet og fugten fra teen havde kondenseret til en fin, uigennemsigtig tåge over krystallen. Urets viser, at de nåle, der styrede hans liv, var væk, skjult bag et slør af hvid damp. Han forsøgte at tørre glasset af med tommelfingeren, men dukken vendte øjeblikkeligt tilbage, som om rummet selv nægtede at lade ham vende tilbage til sekunderne og minutterne. Hassan så på urets slørede ansigt og derefter på rummet. Han følte ikke den panik, han havde forventet. I stedet følte han en lethed, som om en tung frakke var blevet løftet fra hans skuldre. Han lukkede uret med et blødt klik og lagde det med glasset nedad på bordet, lige ved siden af den skæve kagetallerken. Han rettede det ikke ind efter kanten. Han lod det blot ligge der. Et præcisionsinstrument gjort ubrugeligt af et øjebliks nåde. Siddharth udstødte en lav, melodisk nynne, der vibrerede gennem gulvbrædderne. Han trådte frem og skænkede teen. Væsken løb i en gylden strøm, der spejlede dampens bløde kurver. Da duften af kamille og vild honning fyldte luften, gik det op for Hassan, at han for første gang i sit professionelle liv ikke vidste præcis, hvad joben var, og for første gang føltes det helt i orden. Den stille pause. Luk øjnene, hviskede Granho, og hans stemme lød som et tørt rasle af førnåle mod et vintervindue. Søg ikke stilheden. Lad stilheden finde dig, og når den ankommer, så ånd i takt med flammen. De sad i en halvcirkel på de brede, honningfarvede gulvbrædder, og luften var tyk af duften fra kamille og den tunge søde moskus af bivoks. Ved siden af den flakkede et dusin lys i en langsom synkroniseret dans, og deres lys pulserede som et fælles hjerteslag. Granho sad i midten, hans ryg var en ret linje af hver bit sidertræ, og hans øjne var lukket på en måde, der antydede, at han så noget langt mere levende end rummet omkring dem. Han rørte ikke en muskel, og alligevel syntes hans nærvær at udvide sig og udfylde tomrummene mellem møblerne og spærrene. Shioma mærkede spændingen i sine skuldre. Ekkoet af 1000 tegninger og deadlines begyndte at opløses. Hun fulgte anvisningen og lukkede øjnene, og pludselig blev verden til en symfoni af blide lyde. Der var det rytmiske tik fra et ur, der for længst var gået i stå, vindens fjerne suk i udhænget og så vejrtrækningen. Det startede som 5 usammenhængende rytmer, en kakofoni af overfladiske gisp og tøvende suk, men i takt med at Granhos nærvær forankrede dem, begyndte åndedragene at smelte sammen.
Ind ud. En langsom tidevandsagtig bølge, der trak dem alle ind i en fælles puls. Rummet føltes ikke blot varmt, det føltes levende, som om huset selv trak vejret med den. Forestil jer spejlsøen, begyndte Dahlia, og hendes stemme havde en sangbar kadence, der drev gennem det ravfarvede lys som et silkebånd. Hun talte ikke så meget til dem, som hun vævede sine ord ind i mellemrummene mellem deres åndedrag. Et sted, hvor vandet er så stille, at det ikke blot reflekterer himlen, men bliver til himlen. Hvis I rakte ned og rørte overfladen, ville I ikke mærke koldt vand, men en skys fløjelsbløde berøring. I går langs bredden nu, sandet er varmt under jeres fødder, og hver eneste korn er en lille gylden gnist af et minde. Mens Dahlia talte, syntes rummets grænser at forsvinde. Kioma mærkede det lysende tæppe over sine skuldre skifte fra et stykke stof til en flydende omfavnelse. Varmen var ikke længere ydre, den sivede ind i hendes marv og opløste hendes identitets stive arkitektur. Hun tænkte på byen, metroens vin, skærmens blå lys klokken 3 om natten og den konstante gnavende frygt for at være 3 minutter bagud i en tidsplan, der slet ikke eksisterede. Det hele føltes som en historie fortalt om en anden, en hektisk, støjende drøm, hun endelig var vågnet fra. Er det dette, det vil sige at forsvinde? Undrede hun, og tanken steg til overfladen som en boble i en stille dam. At lade kanterne af mig selv flyde ud, indtil der ikke er noget mig tilbage til at planlægge, organisere og fejle, det er skræmmende. Jeg er ved at miste den eneste version af mig selv, jeg ved, hvordan man er. Hvis jeg giver slip på stressen, hvad er der så tilbage? Blot et hunt rum, hvor en karriere engang var. Er jeg ved at blive et spøgelse i min egen hud, eller er dette første gang, jeg rent faktisk bebor den? Hun mærkede et pludseligt skarpt stik af svimmelhed, en flygtig panik over, at stilheden var for tung, en vægt, der kunne knuse vejret ud af hendes lunger. Stilheden blev til et vakuum, der trak i hendes bevidsthed, men så greb hun fat i kanten af uldtæppet. Stoffet var groft, men trøstende, og luminescensen summede mod hendes håndflader med en stødig gylden vibration. Det taktile anker trak hende tilbage. Frygten forsvandt ikke, den skiftede blot form og blødte op til en dyb, tung fred, der føltes som at glide ned i et varmt bad efter et helt livs vandring gennem sne. Ved siden af hende var Hassans vejrtrækning faldet til et forsigtigt, langsomt tempo. Han rettede ikke længere på sine briller eller justerede kanterne af sine ærmer. Hans hage var sunket mod brystet, og hans krop sank sammen. Gwanhos øjenlåg flimrede åbne et lille øjeblik, og hans blik svævede over gruppen med en klinisk, men øm præcision. Han mærkede glidningen. De drev for langt væk, gled mod en drømmeløs søvn, før den mentale forløsning var blevet fuldt bearbejdet. Hvis de faldt i søvn nu, ville de vågne med spændingerne stadig låst i deres led, blot udmattet snarere end frigjort. Liv, hviskede Gwanho, og ordet var en mild kommando, der vibrerede i luften. Ikke søvn, men vågen søvn. Vær bro mellem drømmen og stenen. Mærk tyngden i jeres lemmer, men lad tyngden være en gave, ikke en byrde. Han introducerede et subtilt skift i rytmen, en let acceleration af åndedrættet, der fungerede som en trosse, som trak dem tilbage fra glemselens rand. Det var en delikat balance at holde kroppen slap og overgivende, mens sindet forblev en glimtende, observerende flamme. Kioma mærkede skifte som en krusning af elektricitet gennem sin rygsøjle. Hun var ikke vågen på den måde, hun plejede at være, men hun var heller ikke væk. Hun svævede i en tilstand af ren tilstedeværelse, hvor det eneste, der betød noget, var duften af honning og lyden af 5 hjerter, der slog i en langsom forskudt harmoni. I det øjeblik forsvandt følelsen af individualitet fuldstændigt. Kioma kunne ikke længere mærke, hvor hendes hud sluttede og tæppet begyndte, eller hvor tæppet sluttede og gulvet startede. De var en enkelt organisme, et kollektiv afspænding, der indåndede det gyldne skær. Der var ingen arkitekt, ingen arkivar, ingen håndværker, kun en fælles summende stilhed, der smagte af kamille og urgammel fred. Det var en radikal intimitet, en afklædning af al social rustning, indtil de ikke var andet end åndedræt og varme. Sidhardt, der havde været rummets tavse dirigent, følte en pludselig instinktiv trang til at tjekke ildstedet. Han vidste, at gløderne var ved at blive til aske, og et pludseligt træk kunne forstyrre den skrøbelige ligevægt, de havde opnået. Han forsøgte at flytte sin vægt med hensigt om at rejse sig og passe ilden, men han opdagede, at han ikke kunne bevæge sig. Det var ikke en lammelse af frygt eller en pludselig sygdom. Det var som om selve den atmosfære, han havde brugt aften på at skabe, denne mættede fred, dette tætte lysskær, var blevet til en fysisk vægt. Rummet var blevet så tykt af stilhed, at det virkede som en varm gylden sirup, der holdt ham fast i stolen. Han forsøgte at løfte armen, men bevægelsen føltes langsom og luksuriøs, som om han bevægede sig gennem dybt vand. Med et ryk af erkendelse gik det op for ham, at han var gået for vidt. Han havde skabt et fristed så perfekt, så gnidningsfrit, at det havde fanget sin egen skaber i et spind af serenitet. Han udstødte en lav, luftig latter, der ikke forstyrrede stilheden. Han var en fange af sin egen godhed, holdt fanget af netop den fred, han havde ønsket at give andre. Han lænede sig tilbage, overgav sig til tyngden og lukkede øjnene. Mens ilden knitrede blidt i pejsen og sendte en sidste strålende gnist hen over gulvet, forblev gruppen låst i deres gyldne stilstand, ude af stand til og uvillige til at vende tilbage til en verden af uger og kalendere. Det fløjlsbløde mørke.
Det ravgyldne lys var ophørt med blot at være noget, man så. Det var blevet til en vægt, et tungt dronningagtigt pres, der fastlåste Siddharth til stolens fløjelsbløde puder. Han mærkede sin bevidsthed trævle, tynde ud til en enkelt glitrende tråd, der vibrerede i takt med rummets fælles rytme. I timevis havde han været denne stilhedsarkitekt, ham der vævede luminescensen ind i ulden og luften, men balancen havde forskudt sig. Han var ikke længere symfoniens dirigent, han var blevet en tone i den, en blød, lav frekvens, der langsomt blev opslugt af den omgivende fred. Trætheden, som han havde skubbet til side for at sikre, at tæpperne var varme og infusionerne dampende, ankom nu ikke som et brag, men som en langsom, luksuriøs tidevandsbølge, der trak ham ned med en mild, insisterende tyngdekraft. Han forsøgte at blinke, men øjenlågene føltes som om, de var forret med silke, tunge og modvillige. Ved siden af ham var Kiyomas vejrtrækning faldet til en dyb, oceanisk kadence, og hendes tidligere stivhed var helt forsvundet. Hun lignede mindre en kvinde og mere en skulptur af overgivelse, med hovedet bøjet tilbage og ansigtstræk, der var renset for enhver storbyens angst. Siddharth betragtede hende med en sær, distanceret stolthed. Han havde givet hende et fristed, hvor uren holdt op med at tikke, og i den proces havde han uforvarende bygget et bur af komfort, som han ikke kunne eller ville flygte fra. Luften smagte af tør appelsinskal og gamle bøger, en duft, der syntes at fortættes for hver sekund og sløgte sig om ham som et fysisk slør af varme. Der lød en blød, rytmisk friktion af uld mod uld. Siddharth mærkede en tilstedeværelse bevæge sig ved siden af ham, en bevægelse så langsom, at den næsten var umærkelig som lav, der vokser på en sten. En hånd varm og med en svag duft af kanel og rå uld rakte ud. Dahlia talte ikke, rummets stilhed var for hellig til ord, en skrøbelig glaskugle, som enhver pludselig lyd kunne knuse. Med en ømhed, der spejlede Siddharths egen hengivelse til rummet, tog hun fat i kanten af det tunge uldtæppe, det han havde brugt aften på at gennemsyre med gyldent lys, og tæppede ham fast om skuldrene. Tyngden af det var som en åbenbaring. Han havde sørget for varmen til alle andre og glemt, at den, der giver, også har brug for et sted at læne sig. Da tæppet faldt til ro, mærkede Siddharth en pludselig skarp bevidsthed om sin egen sårbarhed. Han havde brugt sit liv som den lærte, vejlederen ham der holdt lyset, så andre kunne se, at verden der blev passet på at få tæppet rettet til en hånd, der ikke bad om noget til gengæld bragte en klump i halsen, der føltes som en fysisk blokering. Han rørte sig ikke, takkede hende ikke, han lod blot sit hoved synke dybere ned i puden, og hans åndedræt satte ud over et enkelt lille ryg, før det fandt rytmen i de andres forskudte harmoni. Han var ikke længere fristets herre, han var en gæst i et hus, han selv havde skabt, og han havde endelig fået lov til at være træt. På den anden side af rummet sad Guan Ho i absolut stilhed med lukkede øjne. Hans nærvær var et jordbindende anker, der forhindrede den gyldne stillestand i at drive over i en drøm. Ved siden af ham var Hassan endelig holdt op med sine konstante justeringer. Arkivarens briller var glædet en smule ned af næseryggen, og hans hænder, der normalt altid var optaget af at rette på tingene, lå åbne og tomme i skødet. De 5 var låst fast i en fælles helende slumren, en biologisk synkronisering, hvor grænserne for selvet blev udvisket. Watot kunne mærke ekkoet af Hassans præcision og Kiyomas lettelse smelte sammen til en enkelt summende vibration, der resonerede helt inde i knoglemagen. Alligevel lurede en fli af pligt. Han så mod ildstedet, hvor ilden var svundet ind til en bunke af pulserende røde gløder, og derefter mod lysene, der var spredt over sidebordene. Flammerne var lave og flakkede i stilheden, mens de kastede lange, dansende skygger, der slikkede op ad væggene. Han vidste, at hvis han lod lyset forsvinde af sig selv, kunne overgangen til mørket blive for brat, et pludseligt fald, der kunne skræmme de sovende ud af deres dybe dvale. For virkelig at fuldføre arbejdet måtte lyset slukkes med vilje. Det måtte være en bevidst lukning af døren. Siddharth forsøgte at bevæge sig. Det var en monumental anstrengelse, en kamp mod et medie, der føltes som tyk, varm sirup. Han flyttede på skulderen, og bevægelsen føltes som om han svømmede gennem en sø af guld. Hver eneste centimeter krævede en bevidst viljesagt, en kamp i slow motion mod luksusen i hans egen lammelse. Han gled ud af stolen, og hans fødder ramte tæppet med et dæmpet bump, der i den dybe stilhed føltes som en fjern eksplosion. Han stod et øjeblik og svarede, usikker på balancen, mens han mærkede rummets tyngdekraft trække sine lemmer og mane ham til blot at lægge sig ned og forsvinde ind i fløjlet. Han rakte ud efter den sølvfarvede lyslukker på mahognibordet. Hans fingre føltes klodsede og tykke, som om han bar handsker af bly. Han greb om skaftet og bevægede sig mod det første lys. Flammen var et lille, skælvende spyd af guld. Med et blidt, målbevidst klik slukkede han det. Lyset svandt ind, og en lille stribe grå røg krøllede sig opad med en duft af bivoks og gamle minder. Mørket føltes ikke som et tomrum, det føltes som et tæppe, der blev trukket over rummet, lag for lag. Han gik videre til det andet lys, så det tredje hans bevægelser rytmiske og langsomme som en begravelsesprocession for aftenens lys. For hvert kig med lyslukkeren uddybedes rummets gyldne rav til en mørk lilla og derefter til en rig oceanblå farve. Skyggerne blev længere og strakte sig hen over gulv for at røre ved hans sovende ledsager. Han følte en sær fornemmelse af at give slip, for hver flamme han slukkede, smed han et stykke af sit ansvar, et lag af sin identitet som den, der sørgede for alt. Han var ved at blive en skygge blandt skygger, et spøgelse i sit eget fristed.
Da han nåede det sidste lys, der stod tæt ved det døende ildsted, tøvede han. Rummet var nu svøbt i et fløjelsblødt mørke, en beskyttende kokon, der dæmpede verden uden for Sjølykas vægge. Den eneste lyd var den synkroniserede vejrtrækning fra de 4 andre, en langsom, dyb kollektiv lunge, der syntes at trække vejret på vegne af selve huset. Siddharth betragtede den lille flakkende væge, det sidste levn af den gyldne stilstand. Han mærkede en pludselig overvældende bølge af fred, en erkendelse af, at arbejdet var fuldført. Der var ikke længere noget, der skulle arrangeres, intet, der skulle gennemvæves, intet, der skulle rettes. Han sænkede slukkeren, den sidste flamme forsvandt med et blødt, definitivt vis. Mørket var absolut, en tung, varm vægt, der pressede sig mod hans hud med en trøstende velkendthed. Siddharth forsøgte ikke at finde vej tilbage til stolen. Han lod blot knæene give efter og gled ned ad væggen, indtil han sad på gulvet med ryggen mod det kølige pus. Han slap den sidste tråd af bevidsthed, det sidste bånd, der holdt ham forankret til den vågne verden. Han faldt ind i søvnens tomrum, ikke som et fald, men som en hjemkomst, mens hans sind opløstes i husets rytmiske puls. I lang tid var der kun stilheden, den slags stilhed, der kun findes i skovens dybeste dele eller på bunden af en spejlblank sø. De 5 sjæle lå i mørket, og deres hjerteslag ekkoede hinanden i en langsom forskuddans. Fristedet havde nået sin endelige tilstand. Det var ikke længere et sted for restitution, men et sted for total fælles glemsel. Verden med uger, kalender og tidsplaner var ophørt med at eksistere. Der var kun uldens varme, duften af honning og nattens fløjelsbløde favntag. Lige i det øjeblik, hvor de sidste rester af tankevirksomhed forsvandt fra Siddharths sind, knirkede et gulvbræt i gangen udenfor. Det var en skarp, klinisk lyd, en forstyrrelse af den rytmiske fred. Døren, som tidligere var blevet lukket med så bevidst sikkerhed, knirkede på sine hængsler og åbnede sig blot et par centimeter. En splint af måneskin skar gennem det fløjelsbløde mørke, et koldt sølvfarvet blad, der skar hen over gulvet og landede præcis på de sovende skikkelser. En stemme, kølig og blottet for rummets varme, sivede gennem sprækken og lød som et ur, der tikker i et tomt lokale. Tidsvinduet for restituerende søvn er udløbet via præcis 4 minutter bag den projicerede restitutionskurve.